Hej venner, velkommen til en ny vlog. Jeg håber, det ikke er for distraherende, at der er en del lyde omkring mig, opvaskemaskinen, og I kan måske også høre noget gurtig gris. Det er onsdag, og Adam er hjemme fra skole. Han er syg. I går var David også syg, og jeg er faktisk heller ikke helt på toppen, men jeg føler, jeg har sådan lidt en snue. Det er sådan noget, man bare kan have forever, så jeg prøver bare sådan lidt at distrahere mig selv. Jeg har ikke lige tid til at skulle til at være syg, så jeg håber, det ikke bliver til mere. Men i hvert fald, så vil jeg prøve at filme en vlog i dag. Jeg ved ikke rigtig, hvordan, fordi jeg arbejder bare. Og i dag, der starter vi lidt på en ny hverdag, det 1. februar. Og Henrik starter i sin sidste praktik i dag, det vil sige et halvt år. Og han møder lidt senere op ad formiddagen hver dag, men til gengæld så er han også først hjemme 5:30 hver dag. Og det betyder så, at han kan aflevere om morgenen, hvor jeg så har noget tid, men det er jo så mig, der skal hente vores børn hver dag, og fordi de er jo placeret for tre forskellige steder, skole, børnehave, vuggestue, så tager det lidt tid også, fordi Henrik han er i praktik ude på øen, så han har vores bil, så jeg skal jo gå rundt og hente dem. Så mine dage kommer til i et halvt år nu at bestå meget af at arbejde hele dagen, hente børn, og inden vi så når hjemme, sætte aftensmad over. Så dagen jo vist næsten slut, ikke? Men nu havde jeg jo sat mig for, at jeg ville poste nogle flere videoer. Og det her, det er jo som sagt et halvt år, så jeg skal jo finde en eller anden model, hvor jeg stadig får lavet nogle vlogs. Og så tænker jeg, så må jeg filme i weekender og sådan noget, men en gang imellem, så må der også være nogle hverdagsvlogs. Og det er jo det, jeg har øvet mig lidt på her i januar at gøre igen, som jeg gjorde meget en gang. Og nu starter jeg den bare, og så ser vi, hvor det ender. Det kan være, at jeg filmer over nogle dage. Men i hvert fald, så sidder jeg og arbejder, og det er jo sådan igen en af fordelene ved, at jeg arbejder primært hjemmefra, at altså, selvom at Adam han er syg, så ligger han jo bare oppe i sin seng og slapper af til tegnfilm, så jeg kan stadig arbejde. Og det er meget heldigt. Jeg har rigeligt at se til. Men nu holder jeg bare lige en pause for at starte den her video. Og vi ser, hvad det bliver til. Jeg håber i hvert fald, I har lyst til at kigge med. Jeg sidder lige og får styr på en hel masse sådan lidt lavpraktisk. Jeg skal en del til København her i februar. Primært for at arbejde, men en af gangene er faktisk, fordi jeg skal over med min mor og finde forhåbentlig min brudekjole. Det her er slutningen af februar, og jeg skal på et tidspunkt i aften lige sende mig ned og have booket nogle forskellige steder, jeg kan komme og prøve kjoler. Og det gør det bare sådan endnu mere virkeligt. Også bare det, at Henrik startede praktik i dag, fordi hans sidste dag i praktik, det er dagen før, vi skal giftes. Så lige pludselig kommer det meget tæt på, synes jeg. Altså sådan virkelig spændende. Står jeg og laver noget mad hurtigt. Det er egentlig lidt sent at lave mad. Vi har fri om lidt, så skal vi hen og hente de andre to fra børnehave og vuggestue, og heldigvis så har Adam fået det meget bedre. Han var egentlig frisk nok i morges, men I ved, sådan, vi holdt ham bare lige hjemme en ekstra dag, just in case. Og det er meget godt, fordi så skal jeg ikke til at koordinere, at der er nogen, der kan komme ned og sidde hos ham. Altså børnehave og vuggestue ligger virkelig tæt på, hvor vi bor, ikke? Så kan han bare lige gå med ud og få noget frisk luft, og så kan jeg løbe ind og hente dem, og så kan vi alle sammen komme hjem igen hurtigt. Og så har jeg hele dagen siddet og holdt øje med min Too Good To Go app. Og det her er, hvad der er at byde på. Vi brugte det meget en gang, så har jeg sådan på en eller anden måde glemt det lidt. Vi sad i går og lavede madplan for den her uge, nu vi gik ind i en ny måned, fik styr på en masse ting, og så tænkte jeg bare, ej, det skulle vi måske begynde at bruge igen. Altså hvis jeg skal, så vil jeg helst have sådan frugt og grønt og så sådan mejeriprodukter og sådan noget. Ting, som vi kan bruge til madpakker. Men jeg kunne ikke se, at der var noget, og nu står der bare det hele udsolgt. Så det må blive en anden gang. Men hvis jeg på et tidspunkt begynder at købe to go igen, skal jeg så filme en blog omkring det? For det kan jeg huske, at det engang var meget populært. Folk synes, det var rigtig sjovt. Så like videoen, hvis jeg skal gøre det. Jeg har lige filmet en lille reel på en lyd, jeg simpelthen synes var så sjov, så jeg var nødt til selv at prøve at leve den også. Jeg tænker lige at vise jer den her også. I hate verbs in English. I dance, you dance, he dances. Why? Is he dancing more than me? I don't think so. 645 people dance and he dances. How much is this motherfucker? For det meste, så det jeg deler på Instagram, det er jo sådan familieliv og det vi laver herhjemme og opdaterer story og alt det der. Men jeg synes bare nogle gange også, det er virkelig sjovt at lave de der reels. Jeg synes bare, ja, jeg har det altid grineren med det. Jeg synes, det er rigtig fedt, hvis jeg har lyst til at følge med på min Instagram også.
Så der hedder jeg bare Nikita Harding, hvis I skulle have lyst til at gøre det. Så skal vi hente de andre. Er du ready og rask? Ja. Godt. Så er vi samlet igen. Så kom vi hjem, og det begyndte selvfølgelig at regne helt vildt, mens vi gik. Så det er jo typisk. Men nu er vi det mindste hjemme i varmen, og nu tror jeg lige, vi sætter os ned 2 sekunder, inden at det helt store show går i gang med, der skal ryddes op. Jeg har gang i noget vasketøj, og så skal alle 3 børn i bad, Adam skal klippes, og der skal forberedes aftensmad. Nå, men jeg har sådan lidt sovende børn over det hele. Den eneste, der ikke falder i søvn, det er Adam. Så jeg kom ikke rigtig videre fra den sofa. Vi har ikke været hjemme så længe, fordi Henrik han kom tidligere hjem. Så nu går han i gang med at lave mad. Og så må de få bad og sådan noget efter maden. Hej vloggen. Nu skal vi lave overdådig mad. Fuldstændig overdådig mad. Okay, vi har æg og vegetables. Jeg har noget det der, det bliver skide godt. Dressing. Og jeg har jo haft første dag i praktik i dag. Og det var spændende. Masser af søde børn, masser af søde voksne. Det bliver dejligt at komme rigtig i gang. Det der med, når man kommer i praktik, så skal man jo lige lande, og man skal lige lære folk at kende, og lære en masse nye navne at kende. Ja, der skal jeg jo være det næste halve år på. Jeg skal både være i skolen, men også primært i SFO. Så jeg kommer sent hjem det næste halve år. Chefen er landet. Kan du også gerne tomat? Dun, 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 dun. Det var lige den hurtige mad på 10 minutter. Er du klar? Nej. Så har vi lige en lille confession, fordi vi er nødt til at se vores show i aften. Tillykke, du skal have trillinger. Det er god tv. Ja. Jeg tænker... Snacks. Nej. Dill chips. Jeg tænker, hvis de kan klare så mange. Ja. Det kunne vi også. Klare så mange. Ej. Hej Muffin. Hej Kat. Smukke baby. Hvorfor? Så tager vi lige håndklæde over her, ligesom hos besøgere. Og så tager vi den der, og putter den op. Henrik han har lige været i Olsker, fordi han fandt en dude, som gerne ville bytte sin forstærker. Henrik ville også gerne bytte sin forstærker, så nu er det byttet. Og han har taget snacks med hjem. så er vi klar til trillinger jo. Eller sommerdag. Begge dele. Og som I måske kan se, så har jeg også gjort mig sådan klar til at chill, inden vi skal hygge og så i seng. Du er lækker chill. Tak skal du. Så tusind tak, fordi I kiggede med den her. Wow. Tusind tak, fordi I kiggede med den her. Ja, jeg håber stadig, at I synes, det er fint nok, selvom vi bare er herhjemme. Og, ja. Vi ses i den næste, som forhåbentlig bliver på søndag. Hej hej.